Vi er Fysikshow Aarhus. Vi læser alle fire fysik, universitetsstuderende. Og så som sådan fritidsarbejde, så har vi fået sådan job og normalt tage ud på skoler og gymnasier og sådan lidt undervise i fysik på en sjovere måde. Men så en gang imellem, så får vi nogle lidt federe opgaver, som for eksempel her til Northside, hvor vi står på Brabrandstien eller Caminoen og underholder folk og prøver at gøre dem lidt opmærksom på, at fysik er meget sjovt og at AU også er. Og så får du den der, tager bare ind i munden, og så tykker det bare hurtigt. Den gennemsnitlige Northside-gænger, de har en i gennemsnit en mellemlang videregående uddannelse. Så skal jo det selvfølgelig være nede og repræsentere alle festgængerne. Det er da et mega fedt samarbejde. Er det en jernskin eller hvad? En magnetskin. Okay. Der er også en masse gymnasieelever her, sådan noget, som snart skal til at vælge et eller andet studie. Så kan vi jo pege dem i nærheden af universitetet og forhåbentlig få dem prikket derhen.